Hej igen, langt om længe, så har vi fået til os tid til at lave en lille video. Jeg har haft det travlt. Og vi vil fortælle lidt om, eller Louise vil fortælle lidt om, hvad hun laver i løbet af dagen. Hvad laver man, når man bor i Bulgarien? Og vores vækkeur, det ringer cirka 5:30 hver morgen. Og der står vi op og drikker morgenkaffe, og jeg ryger nogle smøger. Og så er det egentlig bare Louise, vi lige skal snakke lidt om. Hvad laver du i løbet af dagen? Jeg står jo også op, og så fodrer jeg hundene af. De laver havregrød. Hvor mange hunde er det, vi har? Vi har 5 hunde. 5 hunde, og hvor mange katte? 8 katte. 8 katte? Ja. 6 store og... Nej. Ja, 6 små, ja. Og 2 store. Og 2 store. Ja, og vi vil snart komme af med 1 killing. Ja, men jeg starter med at lave havregrød til hundene. Og så står det og koger. Og så får de havregrød i hver deres skål og bliver delt op og spiser mad. Og så kommer der ligesom ro på dem. Og så kommer de ud i haven og hygger sig. Og så når de ligesom alle er taget afsted, og Claus er taget afsted, så ja, gør rent. Og gør rent igen, det gør hver dag. Det er jo klart, når man har så mange dyr. Og så er der mange, der siger, hvorfor har I alle de der dyr? Ja, det ved jeg så heller ikke lige, hvad der skete der. Men det var ikke med vilje. Det var ikke med vilje. Så vi havde en, og så fik vi en gave. Og så fik vi en til, og så hentede vi 2 mere. Ja, og den ene var så gravid, fandt vi ud af, og så fik vi en til. Så, men de er jo meget søde og frygtelig irriterende. Alle sammen på hver deres måde, men vi holder jo meget af dem. Ja, og så når jeg ligesom har gjort klar nede, og alt er pænt og vasket op og alle sådan nogle ting, jamen så går jeg bare ud og er i haven, vander blomster, plukker blomster, flytter mine blomsterkasser rundt. Ja. Skal vi vise vores have lidt? Ja. Skal vi starte derudfra? Ja. Ude fra indgang? Ja. Kom, så går vi derud. Jeg har selv lige vente det her kamera rundt. Så vi... Der har vi Louise. Sådan. Kan du forklare lidt, hvad vi har i haven, skal? Jamen, vi går lidt herud og starter. Fordi herude har der bilen. Så her er ligesom indgangen. Og her starter vores hjem, så her er kaktusser. Og jeg har sat blomster deroppe, som jeg regner med, ligesom der skal passe sig selv-agtigt. Det er ukrudt. Og her er der morgenfruer. Og her, se hvor er den flot. Den har været helt vildt lille, og nu er den bare kommet så fint. Og det er nok lidt ukrudt og lidt mere. Det er meget pænt. Det er pænt. Ja. Der er ikke meget grønt på vores vin over der. Nej, den er ligesom gået ud. Så noget skal vandes. Og det er det ikke blevet af dem, der boede her før. Så derfor har jeg gjort en masse for lige at klippe det ned. Og så har vi ligesom den der fik vi sidste sommer. Og den kom så simpelthen, altså vi flyttede jo i vinter, så vi tog bare alle blomsterkasserne, stillede ind i garagen. Hvad er den hedder? Vi ligesom flyttede ind her. Jeg kan lige huske, hvad den hedder, det kommer lige om lidt. Klimatis. Det er en lyserød klimatis, og den er meget smuk. Og den vil jeg gerne have, den gror heroppe. Ligesom efeugen vil jeg også have, at den gror op. Den er super flot. Og den blå der, det elsker jeg. Og de der stenplanter der, de var her i forvejen. Så dem har jeg skilt ad og puttet i kasser. Og morgenfruer er helt vildt med. Ja, så vi fik kasser op her, og vi havde en hel masse kasser. Blomsterkasser. Og alle... Der er simpelthen ikke noget, der kan holde sig nede i en kælder af blomster. Så derfor alle blomsterne, de er udenfor.
Her har vi persille og noget purløg og noget servier. Det har vi fået af naboen, ikke? Ja. Hun rev sådan nogle grene af, og så gav hun dem, fordi Og så satte jeg dem Rasmina bare ned i hostede. jorden, og så kom de bare. Og så kom de. Og det er også fra... de har også været helt vildt små, og så har jeg puttet dem i nyt jord, og så er de bare kommet. Din pædagog, ja, du er også med, Max. Kan du sige hej til dem? Kan du sige hej til dem alle sammen? Det er flot. Og så har vi flot rose. Vi forsøger at få det der tilbage af vinen til at ligesom bruge hen over tingene. Så har vi fundet nogle roser i have nummer 2, og dem har vi så sat hernede. Og jordbærplanter, den fandt vi også der. Dem har vi der, og Ja. så har vi nogle jordbærplanter heroppe også. Så har vi den fedeste vask herovre, hvor vi kan stå og vaske kartofler, og den er helt cool med. Og der har jeg små, der er noget persille og nogle blomster, babyer. Jeg prøver at få gang i noget, det går ikke så godt, men de får altså vand. Så heroppe bor Rasmina, og der har jeg sat og så har jeg sat nogle blomster her og hænger. Det er bulgarsk, vi bor jo bulgarsk, så og det er ikke en fed udsigt, vi har. Jeg er helt vild med den. Den der har vi Varna og Sortehed. Og? Ej, har du set? Ja, alle blomsterne. Din kaktus? Den blomster fint. Ja, det gør den. Den er rigtig. Det var den, du fik af André, ikke? Jo, André han kom hjem, men han har plukket den til mig. Ja, han har stjålet den. Prøv at lade os gå ned i haven, så du kan vise, hvad vi har gjort den her. Og jeg har plantet et nyt oliventræ. Det er faktisk Simons oliventræ. Hvad er det, vi har her først, Louise? Her først, der skal vi have et hønsehus. Eller en hønsehave, eller hvad sådan noget her. Ønsker. Altså, ja. Og du er uddannet gartner? Nej. Eller Nej, jeg er eller dyrlæge, eller hvad? Nej. Jeg... Så det vi lærer med haven, det lærer vi af YouTube og Ja. prøve at tingene gro op, ikke? Jo. Og du sender nogle links til mig. Ja. Men det her, det er ukrudt. Det her, det er ukrudt. Men der skal være en Jeg hønsegård. tror rent faktisk, det er blomster, det her. Ja, okay. Men jeg ved det ikke. Ja, her har vi lidt rød, men det er meget hyggeligt. Og her er mit bål. Og her er tomine og morfars kartofler. Nummer 2 hold er her. Så er jeg i gang i noget plante her, der skal Hvad er det, du har? ud. Du har ærter Ærter og gulerødder. Jeg tror, de skal have noget vand. Ja, det skal Altså gulerødder og det her, det er hvad? det er, jeg ved det godt. Jeg kan ikke huske Er spinat? Ja, spinat. Og Det smager godt. spinat og hvad hedder de, kål, de der små rosenkål. Rosenkål. Og herinde skulle være blomster, og der er der også lidt blomster til. De her kartofler. Og her kommer man lidt til. Hvad er det, du har plantet der, Louise? Jamen, der har jeg plantet en Hvad er det, Louise? Ja, jeg tror, den er kommet flyvende, synes- jeg har i hvert fald ikke plantet den. Jeg synes, du sagde, at det skulle vi ikke have mere at gøre med. Ja, Og så har du alligevel plantet det i din have. det vidste jeg jo ikke jo, fordi den hænger ligesom sammen med alt det her. Og det der, det er ukrudt. Ja. Og når jeg tager den op, så kommer den op, og det tænker jeg, det var nok ikke en god idé. Nå. Hvad er det for nogle blomster? Se, er de ikke bare flotte, de her blomster? De blomster faktisk, prøv at se. De blomster, men... Prøv lige at gå ind og så hive en af de der blomster op. Og det her, det viser jo, Ej, nu at skal jeg jo lige sige, at jeg er jo bymenneske. Og jeg har aldrig haft en have før. Og det her er en kæmpe have. Vi har plantet måneskår. Og derovre. og vis os din fine blomsterskat. Hvad med Jo, det er så. Og så her er jeg... Så hiver hun bare blomsterne op med rod. Okay, det var ikke så godt. Der var ikke så meget i den. Men det er faktisk radiser.
som jeg troede var blomster. Så vi har sat radiser som blomster. Ja, vi skal jo nok lære det. Ja. Men, Så har vi det, vi kalder drivhusene. Ja. Og du, ja, der har du vander jeg vender hver dag. her er der, her er der Det er hvidløg, ikke? rødløg. Rødløg. Ja, rødløg. De kommer hurtigt. Ja. Jeg har slet ikke set, de kommer hurtigt. Her er der forårsløg og porre. Men Det står måske lidt tæt. Fuck. Kommer der en hund? jeg tror nok, at der er flest forårsløg. Det finder vi ud af, når det kommer op. Så er der lidt mere radiser. Se, de ser meget normale ud. Og så har vi salat Vores egen salat. og en jordbærplante, som lige pludselig stod der. Og for enden er der, det er hvad? Er det agurker? Ja. Og hvidløg. Og langs med her, der har du sået Ærter. ærter. Hele vejen rundt Er der nogen har jeg ærter på? sået ærter. Ærter. Og på den anden side, der har vi Popcorn. popcorn. Yes. Det hedder det, når man er bymenneske. Og gulerødder. Hvad er det normale menneske kalder det? Majs. Majs, ja. Og så er du gulerødder. Gulerødder. Og så har vi plantet. Så i hver hjørne her har jeg plantet bønner. De smager fantastisk. Jeg har smagt. Og så har vi plantet tomater. Tomater og agurker blandet sammen. Og der er allerede, jeg tror vi talte i går, 4 tomater. Der er også en der. Og der er også en der. Der er 3 der. 4 der på den der. Hold da op. Så der er rigtig mange. Og så havde jeg knækket en. Og den plantede jeg så i går. Hvorhen? Det i hjørnet. Der. Jeg skal lige have noget vand. Der er også 4 blomster. Der. En lille bitte en. Ja. Men det er nogle fine tomater, de er store. Er det dem der, er det der bøftomaterne? Ja, der er både bøftomater også, jeg ved ikke. De der cherry tomater, eller Ja, hvad det hedder. der er nogle bøftomater, og så er der nogle små tomater. Ja, Bare der kommer nogle tomater, det er jo lige bare. det Så er skal der nok blive godt. agurker. Det er en stor udgave. Jeg mixer ind imellem. Bare for sjov. Jeg synes jo, det er fedt, at man kan gøre sådan her. Så du passer haven? Jeg passer haven. Du vander, og du Ja. tager ukrudt op, Ukrudt og der hvor der er brug for det. og- Hvis vi kigger der om bag ved dig, Louise. Om bag ved dig. Det er jo det, man vil kalde en naturhave. Det er en naturhave. Endnu. Vi kan gå op og kigge. Nej, det kan du ikke, for du har ikke tid. Men Arthur, kan du komme ud? det er en naturhave. Arthur. Arthur, ud! Er meget smuk naturhave. Og så når... Og lige derovre er der nogle flotte blomster. Ja. Men det er desværre sådan nogle, der stikker. Jeg tror, alle andre kalder dem tisler. Ja. Men de er nu meget flotte. De er helt vildt flotte. Og hele naboens grund her, det er så vinranker. Ja. Og i går, der plukkede vi faktisk kirsebær. 2 små kirsebærtræer længere op i haven. Og de smagte fantastisk. Men der var måske 35 stykker. Så Louise, hun går hjemme og passer haven og sørger for, at ukrudten forsvinder og sørger for at plante flotte blomster med mærkelige rødder. Og jeg kører afsted om morgenen, og Arbejder. jeg tager bare på arbejde. Og det er sådan set det, jeg laver. Ja. Ikke andet. Ja. Så. Og ærterne smager helt vildt godt. Især når man selv har lavet dem. Rigtig plantet dem. Det var sådan set det, vi nåede. Kan I have en god søndag? Ha' en god søndag alle sammen. Hils. Helt omkring jer til dem, vi kender, ikke? Ja. Hej hej.